nu prøver jeg at sætte mig lidt i min lille søster sted, hun går i 3.G nu. Og hvis hun havde bedt mig om mit råd, og jeg havde sagt, det skal nok gå, så havde hun tæsket mig. <laughs> altså sådan, og det, det siger, altså det tror jeg, at de fleste ville, sådan, okay, I know, men det er jo bare så svært. Fordi det skal det nok. Jeg hedder Freja, jeg er 23, og så læser jeg informationsvidenskab på fjerde semester, det vil sige på andet år. Øh, Udover at være studerende, så er jeg studievejleder øh, og har været mentor og sådan noget, øh, hvor at jeg både i løbet af mit studieliv og også uden for studiet her øh, har haft rigtig mange samtaler med mange forskellige mennesker om fremtidsmuligheder og, og hvad man sådan skal efter øh, universitetet. det er fyldt meget i starten, fordi det virker og det er et virkelig vigtigt valg Æ, og karriere spiller også en rolle og spiller også en rolle for mig og så hører man om alle de forskellige ting man kan være eller sådan. så kommer man ligesom ind i den her verden som studiet er og så er der bare så mange forskellige veje at gå inden for det sådan umiddelbart snæver felt inden man starter og så kommer man ligesom ind og så er det bare okay der er så mange veje at gå Æm og det tror jeg også gjorde, at det ikke er noget, der, der fyldte så meget, da jeg så var startet. Fordi nu var jeg ligesom fem år og skal fordybe mig i fem år om det her, og så har jeg ikke også overskud til at tænke over, hvad jeg skal bruge det tilbage efter. Øh. Og især ikke i starten, fordi der skal man jo bare falde på plads i det, man er i. Og også huske, at der er lang tid. Altså, det, det, det bliver. Øh. Det bliver hårdt at bruge fem år på at, at være bange for hvad der skal ske i fremtiden. Altså vi har jo forskellige kurser og fag og sådan noget i løbet af studiet, som kan være med til sådan Åh, oh, det synes jeg ikke var særlig spændende. Det har jeg ikke lyst til. Og og beskæftige mig med videre eller ej, det synes jeg var virkelig interessant. Det vil jeg gerne mere af eller sådan noget. Og så, så har man nogle velfag som kan være med til det. Vi har haft mange meget frie eksamener. Øh, og sådan projekter, hvor vi på, inden for nogle rammer selvfølgelig har, har måttet vælge emne ret meget selv, hvor jeg også kunne se, kan se, at der er flere sådan af mine medstuderende, der sådan, har gentagende gange valgt et, et emne, de synes er spændende, og så ligesom får det belyst med forskellige vinkler øh, på de forskellige kurser. Det kan være IT i som de ligesom gentagende gange arbejder med, fordi de synes, det er mega spændende, og så er det ligesom en retning, de har valgt. Ikke at den er sådan, det skal de gå, men det er ligesom noget, de har valgt at, at, at have lidt fokus på. Meget af det er jo også bare mig selv og i mit eget hoved, der har sagt, okay, det der det sorterer vi nok lidt fra, eller det der, det er jeg ikke interesseret i. Og så bliver den ligesom mere og mere snæver. Af alle de jobs, jeg har hørt om folk er blevet til med informationskab, er der virkelig ikke mange, jeg vidste fandtes overhovedet eller var så nødv nødvendige eller sådan altså og jeg er stensikker på at sådan er det også men næsten alle studier at der findes så mange jobs derude som jeg aldrig havde tænkt over var en ting men som stadig er vigtige og som vi stadig har brug for jeg tror at jeg har lært at finde ro i uvissheden Altså, jeg har fundet ro i, at det ikke nu, jeg skal tage den beslutning. Og nogle gange sidder det også sådan, altså, ønsker god vind til fremtidige Freja, og sådan, jeg håber, det går godt derude. Men det er ikke noget, jeg, altså, det, det vil være dumt at bruge så meget energi lige nu, hvor jeg er lige nu, på at tænke over. Der er, der er andre steder, jeg bedre kan bruge den energi, og så tage det når det kommer, og jeg er med på, at det jo ikke er sådan en... Selvfølgelig skal man overveje det løbende, og er jeg det rigtige sted, og hvad kunne jeg godt tænke mig med det her? Men, men jeg tror heller ikke, man skal dvæle for meget ved det. Altså, fordi det kan ske meget i løbet af fem år med jobmarkedet. Så selvom man er færdiguddannet, og man har første job efter studiet, så er det jo ikke det, man skal blive i resten af livet. Jeg kunne ikke, altså, jeg kunne ikke forestille mig, at der er mange, der går på pension samme sted, som de startede, som færdiguddannede. Yeah. Det, det tror jeg ikke, man, man gør. Så der, selv når du er færdig med uddannelsen, er der ikke den der dag, hvor du skal sådan, Nå, okay, hvad skal du være resten af livet? Det, det tror jeg bare ikke, vi sådan på samfundsplan plan gør os i. Selvom det nogle gange godt kan føles sådan med, med de her valg. Det er fint at have en forestilling om, hvad man, hvilken job man gerne vil have, men, men det er ikke noget, man sådan skal, skal have overhovedet. Nej. Måske ikke, fordi man, man skal vide præcis, hvad man gerne vil være, men måske brede den lidt ud, og så sige, det er noget i den her retning. Øhm, så det kan godt være, at jeg ikke ved nu, eller inden jeg startede, hvad jeg skulle bruge informationshedskab til. Men jeg har ligesom den der, den der retning at det skal være noget med IT, og det skal være noget med mennesker, og hvordan vi bruger det. Og det, det er måske lidt vagt, men det er noget mere snævert end, altså, end alle uddannelser. Så får jeg ligesom spurgt mig ind på det her. Og så kan jeg så hen ad vejen finde ud af, hvad det skal være mere specifikt end det. Ligesom mærke efter med sig selv, hvad, hvad er vigtigt for mig, at jeg sådan kan, og det må gerne være bredt, skal det være. Jeg vil bare gerne arbejde med mennesker. Men sætte nogle tanker om, hvad er det, man, man gerne vil. Om det er så er ligesom mig at sige, at jeg vil gerne have noget, der kombinerer den der facit og, og diskussion eller sådan mere humanistiske vej. Så jeg tror klart, at, altså, ikke at det ikke er ligegyldigt valg, hvad man vælger af sådan en studieretning. Øh, men, men jeg tror, det føles mere skældsættende, end det så er fem år efter. Og så tror jeg også, det vil være med rigtig mange valg, at de føles virkelig store, og de er virkelig store, fordi man er i det lige nu. Og så kommer man til et, valg senere, som også føles virkelig stort, og så kigger man tilbage på den gang, man skulle vælge det andet valg, og er sådan, åh, oh, gid, jeg havde det så nemt nu. Og det, det, tror jeg ikke, man kommer udenom. Det sådan, tror jeg, at det fortsætter. Man skal altid tage store valg. Ulempe ved, at man ikke har at sådan en direkte job efter. Det, er, at det kan godt være skrøbeligt, eller sådan lidt sårbart for en selv. Øhm, så det er betryggende at at, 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 snakke med nogen om det, og høre andres overvejelser om det. Jeg tror, jeg finder meget ro i, at det er, sådan en, at det er meget kollektivt. Den der vej, der er nogen, der har gravet for en, det, det, er der ikke. Vi skal selv ligesom ud ved maskinen og, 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 og hvad hedder det, gennem junglen, uh, som, som er svært, men, men, vi gør det lidt sammen. Eller sådan, det lyder også lidt cheesy at være sådan, we're in this together, og, og nu holder vi i hånden igennem det. Men, men, det giver mig meget ro, at jeg ikke er den eneste. Og jeg kan høre på mine medstuderende og nogen, der læser noget andet, at det er, sådan, det er en meget fælles, universal ting at vi ikke ved det. Og det nok skal gå, fordi vi kan se, at der er flere, måske længere hen på uddannelsen eller færdiguddannede, som, som stadig er her, og som også altså, har fundet en, en vej.